Prøv at se her. Til alle jyder i København, kom hjem, står der. Og det er en hjemmeside, der hedder komhjem.dk. Job for folk af den rette støbning. Okay. Så kan man tænke på, at vi mister alle vores chefer her i København. Jeg tænker på, at vi mister alle hjem. håndværkerne. Ja, hvem har sat den ind? Det er der ikke nogen. Det fremgår ikke. Det har komhjem.dk. Men ja, fortæl, hvem der har sat. Ja, vi må høre, hvem det er. Jyske virksomheder har indrykket den her annonce til alle jyder i København. Kom hjem. Kan København overhovedet undvære sine jyder? Og er det i virkeligheden jyder, der styrer landet, også selvom mange af dem skjuler sig på københavnske adresser? Der ville blive tomt her i magtens centrum, København, hvis jyderne rejste hjem. Statsministeren, forsvarsministeren og justitsministeren er blandt de mange medlemmer af den jyske eksilmagtmafia. Nu har 3 jyske virksomheder startet en kom hjem-kampagne. Nu skal I høre, mangel på arbejdskraft har i denne uge gjort, at man har søsat en kampagne for at lokke jyderne hjem. Eller har man? Kom hjem, kom hjem! Kære jyske venner, parker jeres sidste frappuccino ved Storkespringvandet, små ærmerne op og vend næsen hjemad. Ja, sådan lyder opfordringen fra 3 jyske virksomheder, deriblandt Danfoss, som er gået sammen om kampagnen Kom hjem. Er der lidt jyde i dig, og så går de kære københavner hen over dem her, der hedder komhjem.dk. Og nu vil de altså have københavnerne over til Jylland.